vi vil gerne bevise, at det ubestemte integral det kan være et sæt af funktioner. Det vil sige, at integralet af fx dx det er lige med stamfunktionen fx plus k, hvor k det kan være en hvilken som helst konstant. Så starter vi lige med, eller så vil vi tage differentiationen på begge sider. Så starter vi med at skrive op integralet af fx dx, og så differentieret er lige med f, eller stamfunktionen fx plus k. Så sådan her. Og så bruger vi sumfunktionen, hvor det så er stamfunktionen mærke x, og så plus lille k-mærke. Og det er det samme. Og så her, der går integralet og differentiationen ud med hinanden, så den kommer bare til at hedde fx. Og herover, når du differentierer k, så giver det bare 0. Og så når du differentierer stort F med x, så giver det også bare